Hej, det er Emil her, og nu har jeg tænkt mig at lave Ask Me Ask Me. Jeg har en episode klar, og så kommer jeg bare med det første spørgsmål. Er det snottet? Med det samme. Jeg finder lige. Hvornår laver du en 30 subscriber special? Vi kan godt sige, at den her Ask Me er en lille slags af det. Hvorfor har du så store muskler? Ja, det er fordi, det er bare fed mad og hård træning. Jeg har ikke store muskler. Hvad er det bedste spil, du har spillet? Mit yndlingsspil. Jeg har 2 yndlingsspil, jeg vil sige lige nu. Lige nu vil jeg sige, min yndlingsspil her på tiden, det er Counter-Strike. Det vil jeg sige, det er mit yndlingsspil lige nu. Counter-Strike Source. Jeg har ikke god. Emil, hvad er din livret? Min livret er pizza. Med masser af pepperoni. Fuck, du er badass. Jeg ved det. Så det var første gang Ask Me det. Hvis I vil have en til, så skal det jo lige være et par flere spørgsmål. Og fordi den her ikke er længere, fordi der ikke er flere spørgsmål lige nu, så hej. Bare jeg havde en eller anden outro. Altså intro og outro, altså nok. Jeg gider ikke til at forklare det. Hej.